en Super Smash klon, men som bare i Lego. Holy moly. Lego Brawls er en 8-mands, 2-hold eller alle-mod-alle kampspil, hvor du skal udføre forskellige mål undervejs. Og så vil jeg prøve at forklare, hvorfor jeg synes, at Lego Brawls ikke er et skide godt spil. For det første, når man laver sin karakter og skal vælge de power-ups, man kan risikere at få, står der ikke, hvad de her power-ups kan gøre. Det er i kampens hede, du rent faktisk finder ud af, hvad de power-up kan, og det er altså, efter min mening, ret dårligt spildesign, at der ingen information er omkring det, når du vælger det. Det andet punkt og min allerstørste kritik er den måde, du kæmper på. Den mest effektive måde, det er at løbe en vej og spamme slå-knappen alt, hvad du kan. Det lyder totalt hjernedødt, og det er det faktisk også. Kampsystemet er altså virkelig ikke dybere end det. Der er kun én variation, og det er, hvis du trykker ned angreb, så falder en person hurtigt ned med et slag. Og det er det. Ellers må du sætte din tillid til de her power-ups, du ikke rigtig ved, hvad gør. Og så finder man ret hurtigt ud af, at Lego Brawls bliver ret hurtigt kedeligt og ensformigt. Lego Brawls virker enormt ubalanceret og upoleret. Og jeg har sådan en underlig følelse af, at det virker som et spil, jeg spillede på Internet Explorer for 20 år siden. Ja, du ved, så er det et spil, man spillede sammen med vennerne i frikvarteret, hvor man tydeligt kan mærke, at det er en enkelt person, der stod bag spillet. Og det er noget, man har glemt 5 minutter efter, man har spillet spillet. Sådan en følelse har jeg, når jeg spiller Lego Brawls. Noget, der er rigtig godt i Lego Brawls, er online-delen. Første gang, jeg startede spillet op, så troede jeg, spillede mod computeren. Men nej, det var faktisk spillere, den allerede havde fundet til mig. Og det bliver noget overrasket over, at det gik så stærkt med at finde online-spillere. Og det kørte mig. Altså, der var ikke noget lag eller smidt ud af spillet eller noget som helst. Så det skal lige godt have en meget stærk online-del. Men som sagt, så er Lego Brawls altså enormt hjernedødt. Rigtig kedelig kampmekanik. Og jeg ved godt, at det er nok mest egnet til børn, men jeg tror også helt seriøst, at de vil blive ret frustreret over at spille det her spil. Og så er der også et kæmpe grind for at få alle de her unlocks, kostymer osv. til din Lego-karakter. Så Lego Brawls kan jeg altså ikke anbefale.